Bæredygtige løsninger kan sagtens være nemme og lige til. De kan endda være sjove og personlige. I dette kursus stiller vi skarp på, hvor du kan finde spiselig natur, få gode opskrifter og få gode lokale naturoplevelser. Vild Mad er en app, der guider dig til spiselig natur i Danmark. Du kan finde den i App Store og Google Play, hvor du kan hente den frit til din smartphone. Med Vild Mad kan du blive klogere på, hvordan man finder vild mad, eller sanker, hvilket vil sige at finde spiselige urter, råvarer og endda også blomster. Det vil sige, at du får et indblik i, hvordan du både finder det vilde mad, men også hvordan du bruger det i køkkenet. Vild Mad giver dig en spændende indsigt i, hvor du kan finde spiselig natur, og så er det både godt for dig og miljøet, da man høster lokalt og fra naturlige omgivelser. Her ser vi Vild Mad i byen, hvor der beskrives landskabet og hvilke råvarer man kan finde. Du kan for eksempel læse om, hvad der er i sæson lige nu. Hvis du for eksempel klikker på brombær, så kan du se, hvor den vokser i naturen, og hvor du kan finde den på steder, der er særligt gode. Du kan også læse om, hvordan den smager, og hvordan den kan bruges i køkkenet, både når du skal håndtere den og anvende den i madlavning. Vild Mad har et smart form for råvareleksikon, hvor du kan søge alfabetisk efter råvarer og dermed se præcis, hvad dit fund er og hvad du kan bruge det til. Når du har kigget på det, kan du for eksempel også vælge opskrifter, og herinde kan du vælge nogle spændende opskrifter med dine nye vilde fund. Prøv Vild Mad-appen for at få en spændende ny bæredygtig hverdag.